Ja, jeg er så ked af, at Tavs, man kan ikke stole på Tavs. Hvorfor kan man ikke stole på Tavs? Tavs? Tavs har sat mit navn på det her lortearrangement i aften, uden at spørge mig. Men han har heller ikke spurgt mig. Nej, men han spørger, jeg ville sgu egentlig gerne have været der, men jeg var der sidste år, og jeg tog så grueligt fejl, da jeg skulle vælge The Winner. Fordi han havde jo sagt, at jeg kunne komme, hvis jeg stemte på ham. Ja. Og jeg blev fandme uvenner med alle mulige mennesker. Så sagde jeg, at jeg har ikke tid. Jeg skal vente på nogle gulerødder, der kommer op af jorden. Og der kan altså godt gå et par dage. Men jeg har spurgt dig så mange gange, jamen, for du er det vigtigste element i hele den her fest. Men ved du hvad? En, der ligner mig meget. Ja. Altså faktisk en, der er nærmest en klon af mig. Det er Uffe Holm, synes jeg. Uffe? Men han gad heller ikke. Han gad heller ikke? Nej. Han fik tekst simpelthen, da jeg spurgte ham. Der med Frank Vam, fordi der er jo rigtig mange penge i det. Ja. Han sked bare i bukserne. Han stod lige stille op, og så sked han og lukkede så grimt. Så han kommer heller ikke. Men jeg har faktisk en skide god idé. Fordi hvis det skal være et rigtig, rigtig køligt arrangement. Jamen det synes vi måske lige skal bare trække det helt. Ved du hvad, så jeg synes, det skulle være? Nej. Mine damer og herrer, aftens vært sidder her. Mikkel Herford! Sådan der, så ryger jeg.